God formiddag derude. Ja, det er det formiddag. Jeg har lige været ved at meditere og læse om tekst, og jeg har lavet mig en morgenjuice. Ja, med lidt ingefær og citron og vandmelon. Ja, der var økologisk vandmelon her, så jeg fik lyst til at prøve det. Og gulerødder i. Ja. Også for at drikke vand. Det er vigtigt at drikke en masse vand. Men god formiddag. Jeg vil gerne lave en EFT-tapping. Fuld sekvens runde på Love and Kindness. Det er meta, og det er en metode, som jeg har gjort overgang hver dag. Og nogle gange gør jeg den stadigvæk også nu. Men hver dag starter jeg altid med en EFT-tapping. Min dag med. Og så tænker jeg, så vil jeg gerne give jer den her Love and Kindness EFT-tapping. Jeg er en lille smule træt her til morgen, så mit ord i min startsætning, selvom jeg er træt, vil være træt, men altså, du kan godt bruge, selvom jeg er ked af det, eller selvom jeg er frustreret, eller vred, eller et eller andet. Du kan bruge lige det ord, du gerne vil, men jeg bruger ordet træt. Og så kører vi en potipans. Men først så vil vi starte med at vende batterier, og det gør vi ved, at vi ligger hånden op på her. Og så tapper vi her imellem lillefinger og ringfinger hernede på håndryggen. Trækker vejret ind på 6, holder vejret på 3, puster ud på 6 og holder vejret på 3. Vi trækker vejret ind på næsen og puster ud gennem munden. Og jeg skal nok sætte til, men nu tager vi, hvad vi skal, så vi går i gang. Trækker vejret ind på 6. Holder vejret. Puster ud på 6. Holder vejret. Trækker vejret ind på 6. Holder vejret. Og puster ud på 6. Nu bytter rundt, så det er den anden hånd, der ligger her. Og så banker vi håndryggen igen. Trækker vejret ind på 6. Holder vejret. Puster vejret på 6. Holder vejret. Trækker vejret ind på 6. Holder vejret. Og puster ud på 6. Sådan. Ja, så starter vi med at banke hen på håndryggen. Så kan vi gøre det med den ene hånd, den anden side, begge. Det er lige meget. Det bestemmer du. Jeg gør sådan her. Så selvom jeg er træt lige nu, så elsker og accepterer jeg mig selv helt og fuldt. Så ser du her. Kør rundt. Selvom jeg er træt lige nu, så elsker og accepterer jeg mig selv helt og fuldt. Selvom jeg er træt lige nu, så elsker og accepterer jeg mig selv helt og fuldt. Så banker du heroppe med øjenbrynene og siger, gid jeg må være fri for lidelse. Gid jeg må føle glæde over min sande natur. Gid jeg må blive lykkelig. Gid jeg må føle fred. Men gid jeg må blive fri for lidelse. Gid jeg må føle glæde over min sande natur. Gid jeg må blive lykkelig. Gid jeg må føle fred. Gid jeg må være fri for lidelse. Gid jeg må føle glæde over min sande natur. Gid jeg må blive lykkelig. Gid jeg må føle fred. Gid jeg må være fri for lidelse. Gid jeg må føle glæde over min sande natur. Gid jeg må blive lykkelig. Gid jeg må føle fred over min sande natur. Og det er her. Så banker vi her på siden af tommelfingeren og de andre fingre også, men her på siden. Og siger, gid jeg må være fri for lidelse. Gid jeg må blive føle mig glæde over min sande natur. Gid jeg må blive lykkelig. Gid jeg må føle fred. Gid jeg må være fri for lidelse. Så ligger vi bare her op på. Banker her i min ringfinger og lillefinger i håndryggen. Og bare fortsætter med at banke. Så kigger du ned til den ene side. Gid jeg må føle glæde over min sande natur. Kigger lige ud med øjnene. Kigger ned til den anden side.
Gid, jeg må føle mig ulykkelig. Og træt øjnene hele vejen den ene vej. Store cirka hele vejen den ene vej. Cirka. Og sidste gang, så lukker du øjnene, åbner øjnene, ged jeg må føle fred, nynner til 5 toner, la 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 la, 1, 2, 3, 4, 5, da la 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 la, så banker du her, trænger ned ind, så fatter du håndryggen. Jeg har i hvert fald været rigtig glad for at bruge den på mig selv. Det har virkelig sat mig fri på mange måder. Jeg har også godt kunne lide at gøre den på mennesker, jeg holder rigtig meget af. Og særligt på mennesker, som jeg har vanskeligheder med. Det har hjulpet mig rigtig meget. Så synes jeg gerne vil give den videre til jer. Jeg husker, at jeg har haft en fantastisk dag. Jeg kunne gribe den og tage den på min smukkeste måde. Jeg glæder mig i hvert fald til min dag. Thank you.